Yes. Hvad gør jeg så nu? Ja, nu kan du så ikke gå forbi ham der, som bortførte dig før. Bortført mig. Ja, ham der førte dig hen mod... ja, der skal du ikke gå ind. Okay, Hvor er det henne, Rasmus? ja, det var så Nå der... ja, det var ham der, ham her. Ja, han var det ikke. Jo. Okay, nu vil jeg så gå lidt tilbage og købe flere Pokéballs, så jeg er sikker på, at jeg kan få en til. Jeg mistede lige to Pokémon i streg. Det er ret trist. Death received the running shoes. Oh yeah! Det var det, du sagde. Yes. The B button, now I don't have to fast forward. Det jo, det gør man lidt. Ja. Men, men det gør jo egentlig ingenting. Nu skal jeg op og fange Pokémon. Excuse me, you looked at me, didn't you? No. Åh, det var det, du viste mig før med, hende der med røven. Ja, ja, det er Janis. Det er til Brianne. Mm. Okay, jeg kan fange den her Pokémon. Det er en bælsprut. Det er ukrudt. Det er blæksprut. Nej, det er ukrudt. Den her, den skulle have flere slag end Brock, han skulle have. Level 18. Hvornår udvikler han sig igen? Hvem? Den her. Robbers. 32. Nu. For helvede, så ramte jeg. Sådan. You're mean. Yeah, I mean to your butt. Yeah, jeg fangede den. Yes, okay, hvad skal den hedde? I will buy... Den skrider Anthony. Pokeball. Hvor mange Pokeballs har jeg? Det er det, der står bare en Pokeball. Det er sådan. Anthony. Potion. Potion. Og så skal jeg have en så skal jeg have en. Is there anything else? See ya. Thank you, come again. Thank you, come again. Nej, jeg går helt sådan her ind. Nej, nej. Sådan. Endelig kan jeg komme videre, Rasmus. Ved du, hvor meget det betyder for mig, det her? Ja. Det betyder, betyder, at jeg kan komme videre. Oh, really? Ollie? Oh, Ollie? Og ham der bugcatcher. Fuck. Han hedder Shane, ham her. Shane Dawson. Go, Rabaz! Fuck. Go, Anthony! Vegan rap. Nej! For... Hvad skete der? Min nye Pokémon døde! Er det godt, Rasmus? Nej! Det kunne jeg næsten gætte. Nej! Det kan være, jeg når et her. Nej, det gør du så ikke. Nej, lad nu være. Fuck, man. Jeg nåede næsten ikke engang at bruge den. Fuck. Fuck, hvad er det her til ham da? Mit øje kød. Hey, er det Charmeleon? Ja. Det er YOLO. Cool. Hvad? Det er YOLO. Ja, YOLO. YOLO Swag. Hey! Så Hi, I like shorts! Hvorfor siger han det? De siger alle sammen tilfældig. Ja, ja, men... Shorts... Nu har jeg 5 døde Pokémon'er. Ratata, jeg level 11. Fuck, hvor er det nederen, mand. Jeg nåede ikke engang at bruge den, ja. Det var lidt trist, var Rasmus. I'm a horrible person. Her er Pokéball. En Ekans. DMT M45, hvad er det? Attract? Nej!
Ja, en ny rute igen. Jeg kan fange en ny en. Hvor lang tid har vi egentlig optaget, Rasmus? Næsten 2 timer. Cool. Okay. Okay, den her, den må jeg gerne springe over, fordi den har jeg jo fanget før. Ja. Jeg havde jo en katterbi før, men den nåede aldrig at udvikle sig, så derfor kan jeg godt få den her metapod. Så jeg tager den her metapod. Jeg tager hvad som helst. Kom nu for fanden da! Kom nu! Ja, level 19. For fanden. Hvad fanden, mand? Hvor stor chance er lige der for at ramme? 55%! What the fuck, man? Vi sidder 10 gange i... Kom nu! Sådan! Tak skal du have. Hey, fuck. Så, nu er jeg fanget. Ej, en lille fri. Ja, jeg fangede den. Jeg fangede en metapod. Jo. Den skal hedde. If I had a new Pokemon, I would have won. Hold nu kæft. Det er lidt en skid. Den skal hedde Ray. Den er ligesom i Ray William Johnson. Hvor er det nu, jeg går? Nej, det var den her. Ja, yeah, jeg løber! Løbeskål! Okay. Så må jeg ned og op igen. Okay, Rasmus. Yee, oui. Hej. Hej, Steffen. Hej, Steffen! Hej, Steffen! Hej, Steffen! Ej, nu gik jeg ind. Prøv at se, nu har jeg lige tænkt mig at snyde lidt her. Hvordan snyde? Hvordan gør du det? Nå, nej, hvordan gør du det? Hvordan gør du det? Det er noget, der hedder Rare Candy, som man kan finde nogle steder. Og det, hvis man giver det til en Pokémon, så giver det plus level 1. Nice. Ja. Butterfly. Med antidote og potion. Og så har jeg... TV og så et hvad team kan jeg sige. Pokéball har jeg 5. Ikke noget specielt har jeg. Rain no, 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 hva? Det må være afsnit 8 eller 9 efterhånden, det her. Det er bare godt. Ja. Og min robber sig i level 19. Oh fuck. Du må så tilbage, fordi jeg er ved at dø. That is. Prøv at se, jeg kan gå her. Ej, han siger ingenting, ham der. Ej, der er ingenting. Nå, så går jeg bare videre. Hey! Det minder mig så meget om Swash. Nej! Døde han? Ja! Yeah! YOLO! Døde YOLO? Ja! Yeah. Det er løgn, Rasmus. Det er ret ironisk. Ja. Yeah. Men fuck, hvor irriterende! Ja, men YOLO, det passer ikke. Det gør ikke. Jo, det gør. Nej. Han levede kun en gang. You live every day. You live every day, you only die once. Ja. Yeah. Den er sgu død en gang nu. Hvad? Den er sgu død en gang nu. Ja, jamen så skulle det hedde...
You only die once. Nej, you only live once. Nej, you live every day, you only die once. Ja, okay. Nu er jeg ret meget brim, for den her Onyx, den kan slet ikke slå alle mine Pokémon ud, tror jeg. Fuck. Oh, my big, big trouble. Hey, level 20. Det er lige for, at jeg faktisk tror, jeg kan tabe det her, og så starte helt forfra. Det er der bare sådan en lille chance for. Be Hey, der er en PC heroppe. Vesos, nej, du må ikke dø, Vesos. Stay with me. Stay with me, Vesos. Can do it. No, fuck. This is not good. Hvad er det her for en cave? Det er Mount Moon. Hvad er det? Det er en grotte, du skal igennem. Nej! Hvornår kan jeg fange Pokémon? Det ligger jeg altså ikke mærke til. Det kan du have derinde. Nå. Det kan du også gå dernede. Hvis du går ud, så kan du også fange en Pokémon derude. Du kan fange den der i hvert fald. Den her? Ja. Okay, så fanger jeg den her. Geodude. Eller prøver at fange den. Folk. Tak. Oh. Fuck, man. Jeg rammer på røven, hvis jeg også taber det her. Nej! Fuck! Jeg er kun 2 tilbage! Nej! Jeg er kun 1 tilbage! Nej, hvor er det spændende! Jeg har kun 1 chance nu. Fuck, man! Ah. Og jeg fik lige en Geodude. Så kan jeg gå ud igen og tage en også. Ja, den vandt! Skrillex vandt! Skrillex er min eneste punkt med Japan, mand! Okay, Geodude, han skal hedde, Geodude, hvad skal... Geodude, han skal hedde, Nå, han skal hedde White Boy! Så spil! Jeg spyttede på en skærm. Eww. White. Fuck, jeg var heldig her. Ja. Yeah. Hej. Boy. Husk, lad være, du må ikke snide, Rasmus. Det gør jeg jo heller ikke. Nej, det siger jeg ikke. Nu skal jeg aflevere alle mine døde Pokémon nu. Fuck mig, det er nederen. Det er trist. We'll be right back.